Hej og velkommen til forlængelsen. Altså, jeg ved godt lige hvad der. Jeg ved ikke lige hvad der skal. Men nu er vi i hvert fald gang. Altså, kampen har lige et par få minutter. Men dem går jeg altså ellers lige glip af. Der skete heller ikke så meget. Yes! Over der. Ej. Så bare det cool. Hvad laver han? Og hvis der er noget, der larmer, så bare vi fra. Ikke også ikke. Ja, hvad laver han? Yes! Det var den mindste kun godt. Det var en dårlig for sat den der kasse ind. Og altså, det er også rimelig betjent. Altså, i sidste video, hvis I så den, så brændte jeg et par store chancer. Ret store chancer. 3. Det er godt. Jeg kunne i hvert fald skåle på 2 af dem. Nej. Det er ikke fortjent, hvis han får. Jeg har slet ikke haft chancer til at hænde det. Kom der med. Nej, jeg synes jeg er. Ammoniak. Jeg kalder. Nej. Ikke shreddy. Yes. Nej. Hvor er det her kamp bare gået galt. Så har vi Alonso med. Hvad sker der? Nej. Hvis jeg ikke vinder den her kamp, så er det så. Jeg har så mange. Det var slet ikke haft en plan. Ja, godt. Og jeg kaster mig lige over i dynen. Kom nu. Du må helst ikke lave det at se være så træls. Kom så. Den her gang vi ved. Nej! Så prøver jeg at lukke mig over den her gang. Så tager han. Nej, hvad laver jeg? Ja, godt. Sådan en god, så er det også bare noget. Ingen redder. Jeg tog også lidt i folk, der ikke taget med det. Nej, det sker ikke et med det her. Jeg ligger lige en kamp mere ude. Jeg vil ønske det mod det samme modstander. Han er så ned. Jeg gider ikke med en af de der helt vilde ud. Ja. Det kunne være fedt lige at få den kasse her. Så ryger jeg også. Nej. Op med det samme. Nå, det nåede jeg så ikke. Så slutter den her kampen, og vi ses.